Jeg skal forklare lige lidt om ergonomitrikanten. Det er jo så som sagt sådan en trekant her med 3 stadier. Og der i bunden, der har vi her, lad barnet bruge deres egne ressourcer. Det betyder simpelthen, at man skal lade barnet bruge sin krop til at kravle og række ud efter ting. Og altså barnet selv bruger stole og så videre til at selv opnå det, de gerne vil. Så har vi her i midten, der har vi finde alternativ til løft. Det er simpelthen, hvor man blandt andet skal huske at bruge en lille stige til puslebordet, eller hvis man er så heldig, der er et elektrisk puslebord. Bruge stole og skamler og sådan nogle ting til at få børnene op i højden, så man kan hjælpe dem på den måde, så man ikke overanstrenger sin ryg. Og så har vi her løft rigtigt, og det er jo så, at man skal passe på ikke at overanstrenge sin ryg og sin lænd, og huske at bruge sin krop rigtigt. Kom godt ned i knæene og have en ordentlig holdning, når man skal løfte.